om Key-test. Og Key-test det er en uafhængighedstest, som man foretager, hvis man gerne vil undersøge, om der er en bestemt uafhængighed eller en afhængighed af to forskellige faktorer. Jeg vil gerne forklare det fra et eksempel. Og det er en opgave, hvor man undersøger, hvor man har spurgt et antal mænd og kvinder, i forhold til, om de ser sig selv som tiltrækkende over for det andet køn. Og så skulle man svare ja eller nej. Og så har vi netop vi har spurgt 491 personer. 257 af dem var mænd, og 243 af dem var, 34 af dem var kvinder. Og så kan man så se ja, at det er 208 mænd har sagt ja, at de ser sig selv som tiltrækkende over for det andet køn. 49 har sagt nej, og så er der 166 kvinder, der har sagt ja, og 68 kvinder, der har sagt nej. Og vi vil nu gerne undersøge, om der er en bestemt uafhængighed eller afhængighed af de her faktorer. Så det første, man gør, når man vil lave en Key-test, det er altid at samle ens informationer. Og vi skal jo vide, hvordan vi skal undersøge. Så vi laver en nulhypotese, der hedder, hændelsen er, H for hændelse, og nulhypotesen den går så på, at køn og holdning til udseende er uafhængige af hinanden. Og det er vigtigt, at man siger uafhængige af hinanden, fordi man så netop kan forkaste eller ikke kan forkaste teori, nulhypotesen. Derudover så har vi et signifikansniveau på 5%, hvilket afgør, om vi forkaster nulhypotesen eller vi ikke forkaster den. Så har vi i det her eksempel, der har vi en frihedsgrad på 1. Frihedsgraden den regner man ud ved at sige H minus 1 gange K minus 1. For at udregne sin uafhængighedstest, så skal vi først finde de forventede værdier. Først starter man med at finde andelen af mænd ud af de samlede antal, vi har spurgt. Det har vi så fået ved at sige 257, fordi i alt vi har spurgt af mænd, divideret med de 491, vi i alt har spurgt. Derfor får vi en forventet værdi på 0,523422. Derefter så vil vi finde, hvor mange af de mænd, der har sagt ja. Det gør man ved at tage den forventede værdi på antallet af mænd ved at gange med alle dem, der har sagt ja. Derefter så tager man og gør det samme bare for nej, så vi siger, at det var de 0,523422, som var den forventede værdi, ganget med 117, som er det er i alt antal, der har sagt nej. Og det får vi til 6,12404. Det samme gør vi så for kvinder. Herefter sætter vi så de forventede værdier ind i et skema. Derefter der vil vi finde teststørrelsen, altså Q-værdien. Det gør vi med den her formel. Man siger altså, den første observerede værdi minus den første forventede værdi opløftet i anden, divideret med den første forventede værdi. Plus den anden observerede værdi minus den anden forventede værdi opløftet i anden, divideret med den anden forventede værdi. Og sådan bliver vi ved med at gøre, indtil vi har taget alle de observerede og forventede værdier divideret med. Det har vi så gjort her. Ved at først har vi taget for mændene ved at sige alle dem, der har sagt ja, ved at sige 208, som var for mændene, der har sagt ja, minus de 195,8, da det er den forventede værdi der, divideret med 195,8, og vi opløftede det igen. Og sådan har vi gjort det her. Derfor har vi regnet frem til, at vi har fået en Q-værdi på 6,69481, det vil sige 6,7. Til slut der finder vi p-værdien, og det gør vi ved en spejrfunktion ved at sige key anden CDF, og vi siger CDF i stedet for PDF, da de er grupperet. Hvis det var ugrupperet, havde vi sagt PDF. Men vi siger key anden CDF, parentes, tager vi q-værdien, som vi sætter ind her, som er 6,69 afrundet, og komma uendelig. Og da frihedsgraden er 1, så sætter vi den ind her. Derfor får vi en p-værdi på 0,09696. P-værdien kan vi så omregne til procent ved at gange med 100. Derfor så siger vi 0,009696 gange 100, og det giver afrundet 0,97%.
Det vil sige, at sandsynligheden for at få en Q-værdi, altså en teststørrelse på 6,7 eller derover, er 0,97%. Da signifikansniveauet det er 5%, og p-værdien er under de 5%, altså 0,97%, så forkaster vi vores nulhypotese, som var køn og holdning til udseende, er uafhængige af hinanden. Det vil sige, at vores nulhypotese ikke er rigtig, og derfor er køn og holdning til udseende afhængige af hinanden. Nu her så vil vi gerne gennemgå GOF-test. Og GOF-test det minder om KIAN, men det er lidt anderledes, fordi at vi her har én hyppighed kun. Hvor vi før havde både mænd og kvinder for eksempel, så har vi her kun én hyppighed. GOF-test står for Good, Best og Fit, og det betyder, som det også siger, hvor godt et tal passer ind i en sammenhæng, så ja, hvor godt det passer ind. Og det vil vi gøre så fra et eksempel. Vi har spurgt 123 elever omkring et tal mellem 1 til 10, og vores nulhypotese går på, at mennesker vælger et tal mellem 1 og 10 tilfældigt. Så det er det, vi undersøger. Ja, præcis. Vi har et signifikansniveau på 5%, ligesom før, og vi har en frihedsgrad på 9, da vi nu har 10 tal, der er 10 forskellige, så hvis ikke man vælger det ene, vælger man det andet, og så videre. Så ja. Og så det første, vi gør, det er at regne chancen ud for, at eleverne vælger at tage mellem 1 til 10, og det er så de 123 elever gange 1/10, og det bliver 12,3. Nu da vi så ved, at chancen er den samme for elever, fordi det er jo, chancen er den samme for, at de vælger tilfældigt et tal mellem 1 til 10, og det er de 12,3. Det gør vores udregning i det her tilfælde lidt nemmere, fordi vi så her, når vi skal lave Q-teststørrelsen, tager vi det første tal, så er det ind, som er den observerede værdi, så minuser vi med det forventede, og dividerer med det forventede. Og det er jo den samme. Så det vil sige, det gør vi hele vejen nedad. Nu har jeg ikke skrevet alle op, men det har vi selvfølgelig gjort, da vi skulle udregne det i Inspire. Og det får vi til en Q-teststørrelse på 19,68. Så bagefter så gør vi præcis det samme som før igen. Vi udregner på Inspire, ved hjælp af Inspire-værktøjerne, udregner vi jo p-værdien. Og det gør vi ved KIAN, CDF, fordi det igen er en grupperet observation. Og så indsætter vi vores, vores Q-værdi her mod endelig, og så har vi så 9 som er frihedsgraden. Yes. Og det får vi til 0,019973. Og for at regne ud af det i procent, så ganger vi det med 100 og får ca. 2%. Det skal lige siges, at vores udregning her, det ligner det samme, som vi har gjort i den anden på Inspire, men værktøjet er lidt anderledes på Inspire. Man skal gå ind under GOF-test, når man laver det der. Yes. Men nu er vi nået til bunden af vores udregning, og det vi har skrevet hernede betyder altså, at der er ca. 2% chance for at få en Q-teststørrelse på 19,68 eller derover. Ja, og de 2% hernede betyder altså, at nulhypotesen, som står herovre, forkastes, fordi at de 2% er under de 5%, hvilket så altså betyder, at mennesker ikke vælger et tal mellem 1 og 10 tilfældigt. Man kan også gøre det hele på en anden måde, hvis man har Inspire. Det man gør, det er at sætte de observerede værdier ind i, og de forventede værdier ind i et regneark over for hinanden, som I kan se her. Og så får man Inspire til at regne Good, Best og Fit-testen ud. Og så kan vi se her i vinduet ved siden af, at hvis man laver et grafvindue, så kan man se, at grafen laver en bue. Så hvis vi kigger ned på x-aksen, der har vi vores KI-værdier, KIAN-værdier. Og vi ved jo fra vores egen udregning og fra Inspire-udregningen, at KIAN-værdien er, eller Q-værdien er de 19,6829. Og det er altså der, du kan se på x-aksen, at grafen skærer, så der bliver et gråt område. Og det grå område, det betyder så, det skal så indikere chancen for at få de 19,68%, eller en Q-værdi på 19,6829, eller derover. Og som det, der gør det nemmere at forstå, når man tegner det på den her måde, det er, at man ligesom får et overblik over, hvor stor sandsynligheden er for at få noget, der er under.
Matematik, matematik. Matematik, matematik. Du kan klippe ud, hvad er det? Det er omvendt. Nå, det er omvendt. Okay, så klip alt det der ud. Jeg tager det lige fra. Ja. Okay. Yes, det vil altså sige, at... nej, fuck, okay. Bare kør videre, vi klipper bare. Jeg laver lige med spejl først, ja. Okay, så det vil sige, at... nej, altså det er så klippes ikke. Sådan, ja, okay. Matematik, nu skal vi lave lidt matematik. Vi skal lave noget med gianen, ja, vi skal lave binomialfordeling. Gianen, nu vil vi gerne lave noget gianen.